Kom nu, mus. Løb over slanger og blive spist. Løb over til slanger og blive spist. Ja. Kom så, jeg ved, du vil. Jeg ved, du vil. Den er ninja. Kom så, mus. Kom så. Mus, løb. Den overlevede en gang. Den er blevet angrebet efter sådan en slange, har lavet sprunget efter den en gang. Den nåede lige at komme væk, inden slangen fik fat i den. Den slange, den hoppede ind og ramte den lige i ansigtet. Og så røg den ikke. Det er mus, løb. Det er mus, skal der være en ninja. Bagfra, mus, bagfra. Jeg var væk. Dum mus. Kan I fortælle mig, hvor den blev af? Den er væk. Så kommer den frem. Nej, lad være med at stå og ryste. Max, du skal ikke stå alene deroppe af reolen. Det står bare. I skræmmer den. Okay, træd lidt væk. I skræmmer den. Filmer Max 2 meter tilbage. Nu siger jeg, den lille mus. Du skal ikke gå tættere på, Philip. Så jeg Hvad siger musen til bare ikke? lad nu være, Max. Max, du skulle ikke gå hen på. Der er der slangen. Så siger jeg, what the? Okay, nu vil jeg have med. Så kan du lære det, mus. Nej, Max, det er faktisk lidt synd. Det er sådan lidt... Det er total ninja. Det siger bare, hey, Max, lad nu være. Det er sådan lidt synd for den faktisk. Den bløder Max, nu må jeg gerne gå ud. Den bløder. Ja, og det var så den her video. Farvel. LOL Stupid Mouse 2.